Jeg hedder Sanne Munk Jensen, og jeg har skrevet den her bog, som hedder Dig og mig ved daggry, sammen med Glenn Ringved. Solens øverste kant sneg sig akkurat fri af horisonten mod øst. Vi stod midt på broen og stirrede ned i det mørke vand, og jeg tænkte, at hvis vi bare kunne vente til den var helt op, solen, så ville det nok ikke være helt så koldt. Der var stadig ingen trafik på broen. Der var kun os to. Han tog håndjernene frem. Nogen han engang havde fået i fødselsdagsgave af Jeppe, der havde skaffet dem på nettet. De lå stadig i boblekuverten, da Liam fandt dem i bunden af den væltede kommode i gangen hjemme i lejligheden. Så er vi sikre på, at vi ikke bliver væk fra hinanden, sagde han. Og så er der ingenting, der kan skille os ad. Fra nu af er det bare dig og mig. Og jeg nikkede og flettede mine fingre ind i hans, da han slog håndjernene om vores håndled. Så ud over Aalborg skyline. Kranen er væk, sagde jeg. Og han nikkede, samme bit. Har den været længe? Og så snakkede vi om første gang, vi sad deroppe, i kranen. Den nat, vi mødtes. Dengang alting var helt anderledes. Hvordan det havde været helt magisk, det hele. Og Liam krammede mig igen og sagde, at han ikke havde fortrudt et eneste sekund, vi havde brugt sammen. For det var, som om det hele var forudbestemt. Som i digtet. Jeg hedder Glenn Ringved. Jeg har skrevet bogen Dig og mig ved daggry sammen med Sanne Munk Jensen. Ian tænker også meget på Irland, for Aalborg er hverken Glen Bay eller Dublin, selvom det nok er noget af det nærmeste, man kommer Dublin her i Danmark. Havnen er, og masser af værtshus og pop er der i hvert fald, og på den front er Ian fint tilfreds med forholdene, men det er så også det. En gang var der tre ting, der holdt ham i Danmark, nu er der kun én tilbage. Og han smuldrer også væk mellem fingrene på ham, sådan føles det i hvert fald. Han ved ikke engang, hvor Jonathan er lige nu. Ian var aldrig helt så bekymret for Liam. Ikke på samme måde. Liam lignede Ian selv. Han havde den samme toughness, som han sagde. Ian var altid sikker på, at Liam nok skulle klare sig. Jonathan er en helt anden støbning. Svagere, ja svag, nærmest tøset. Hvis ikke Liam kunne klare sig, hvordan skal Jonathan så nogensinde kunne? Far er lige gået, og Ian tømmer sin øl. Det trækker Ian tage. Det gør det hver gang, han tænker på Liam. Det er der, den sætter sig. Gråden, i hagen. Men det kommer aldrig længere. Det er, som om han slet ikke kan styre sit underansigt. Det krymper sig sammen, får nærmest spasmer. Han rejser sig, skubber stolen bagud og går ud på gaden. Han bryder sig ikke om at være sammen med andre, fordi den skide hage hele tiden tærer sig som en epileptiker. Han ser sig til begge sider, aner ikke, hvor han skal gøre sig selv. I gamle dage, dengang han boede i Dublin, var han gået på druk og havde startet et godt slagsmål, bare for at komme af med restløsheden og aggressionerne. Men det, han skulle blive for gammel til. Nu går han bare rundt. Han kunne gå hele natten, hvis det skulle være. Sove kan han ikke. Ikke rigtigt. Han kan slet ikke huske, hvornår han sidst har sovet en hel nat. Jo, før det med Liam, han sukker og stikker hænderne i lommerne, fryser, og så skal han også på lokum.